Man siger, så... Det er så... Ja, det er rigtigt. Det er så fucking køn. Jeg tror, det er nemmere at gøre det på dansk, og så tekster på, men det virker mig godt. Eller det ødelægger alt. Vi vinder over alligevel ikke Bethesda. Jeg hedder Kasper. Jeg er 20 år gammel, og jeg er instruktør på Hostage. Jeg hedder Oliver. Jeg er 18 år. Og jeg har været fotograf og klipper på Hostage. Jeg troede, du var 19. Jamen, det er næsten. Det er om 12 dage. Den handler om en gidselsituation, som ender med at gå galt til fordel for gidslet, fordi at hammeren, der skal bruges for at lokke information ud af gidslet, den går i stykker. Og det ender egentlig med at være en diskussion om, hvor IKEA stammer fra. Vi har brugt en rød videomik til optagelsen i kælderen, og så har vi brugt en rød ind til USB til noget lydeffekter. Den største udfordring, det har været bare ikke linken, tror jeg. Og lyden. Nej, lyden. Det har faktisk været det. Hvorfor har det været nemt? Det har faktisk gået rimelig nemt med at klippe filmen. For en gang skulle har vi holdt os inden for tidsrammen. Første klipning gik kun 16 sekunder over. Så vi har faktisk holdt os rigtig godt, vil jeg sige. Manus, ja. Manus! Vi har ikke rigtig snakket om manus nu. Jeg har også skrevet den. Det har jeg ikke sagt. Nej. For helvede. Jeg hedder Kasper, jeg er 20 år gammel. Jeg har skrevet og instrueret Hostage. Det er en komedie sat i et thriller-gyser-univers. Er der noget, er der nogen sjove historier om? Skal vi, hvad fanden siger vi? Altså vi siger, hvad handler den om? Ja. Det har vi sagt. Det har vi sagt. Hvad fanden har du sagt den til? Du har sagt, hvad den hedder, hvad den handler om? Ja. Har du ikke sagt noget mere? Hvorfor har vi lavet den? Hvad er vi inspireret af? Vi er inspireret af Tarantino. Den måde, han bruger humoren på. Og har noget sjovt i en situation, hvor man ikke forventer noget sjovt. Hvilket gør det sjovere. Vi brugte storyboardet til at matche scenerne så godt, som vi havde på storyboardet. Så det blev ligesom vi gerne ville have det. Vi havde skrevet en del manuskripter, men endte så med at skrotte dem, fordi vi ikke mente, at vores budget kunne bære de idéer, vi havde. Så vi fandt på den her idé, hvor at der ligesom bare krævede en hammer og en stol. Det var sådan lidt det største i budgettet. Så det er det, eller hvad? Så tror det er fint. Ja, ja.